Hæng lidt med i presset, Lyngby. Kom lidt længere op, Ludvig, lidt længere op. Kom på en af jer, gå i pres. Kig på Bertil, afsted. Kom, Alba, kom. Lad os du hjælpe. Bare kom på plads, Bertil, bare kom på plads. Godt, kom med, Bertil, bare rolig. Mia, vi bliver nødt til at have noget hjælp på dig. Lukke. Kom ind, Lykke, ind. Kom, ryk det lidt med, Mia, er deroppe jo, ryk det lidt med. Kom igen, rolig. Kom igen, dreng. Kom igen. Albert, kom lige tættere på dig, så indgiver dig, så han ikke bliver ret på dig. Lad os løbe bare op. Rolig. Vi er bare åbne. Anton, bevægelse! Her. Og vende, super! Godt, Albert. Vejens, kom nu! Kom, Mian, kom, arbejde lidt på den, Mian, kom. Kom, Magnus, under kuglen. Hjælpe ham! Stærk, Nora. Fortsæt, løb med igen. Bertil, retur lidt, kom Bertil! Mikkel, husk det der, hvor tager den op! Kom op, Værslu, kom op! Dreng, det er for nemt, Afsted, kig op! Super, Værslu, kom! Værslu, retur, du må ikke så spille her! Godt arbejdet! Super spillet! Kom lidt ind af, Lynge, hjælp Albert. Fynsmom! Hector feltet, Ivans feltet! Jeg følte mig så rigtig fint. Ja. Værslu, bare ud af. Kom. Super. Værslu, pas på, du tager med den hånd her. Bare hold din mand. Ind på midten. Bertil, tag midten. Tag væk. Bertil. Videre, Lyng, vi var under kuglen. Kom, dræk os lidt længere ned. Arbejde videre, Mian, arbejde videre. Værslu, kom hjælp. Her. Drækkersen, ryk lidt indad. Bare kom. Værslu, kom. Ved man er 02 ham der. Det er ham fra BSF, er det ikke? Jo, det tror jeg. Ja, jeg ved sgu ikke. Jo, Noget hjælp, det er det sgu nok. Drækkersen, ny aktion. Så er det events. Godt lukket. Mian, ny aktion, vi kan ikke ramme dig. Bare spille, Lynge. Ja, da, Ludvig.
Så Mikkel. Kommer. Mikkel, hvor må gå, bare kom. Hey, Magnus, come on. Ja, det var faktisk godt kommet ud. Albon, prøv at sætte dig ned med helt så kig, hvor vi kan spille i overtag, når du er dernede. Under kuglen, Magnus, under kuglen! Lynge lidt indad! Klip bolden, mand, klip bolden! Og det var i vandt. Hector bag dig her. Godt Emil. Ro på, Bertil, kom. Drenge, hold fast i kuglen, vi slipper den for meget. Bertil og Hector. Lynge! Godt spillet! Lynge! Mikkel Lynge! Vær lidt kilde på Gregersen, så han går frem, så holder lige lidt tilbage. Kør lidt indad nu, bare kør indad. Ind og hjælp Albert med nieren. Mikkel, kig op. Bare kom, Lynge, kom! Tag nu, Lynge, tag den! Nieren kom lidt mod midten i stedet for. Så er det foran. Hjælp ham med at ske, hvis det er, så vi kan få flere. SG, hvis de presser ned, så bare kald på den, så kan du hjælpe med at få skiftet side. Lad os nu med. Lige det var. Albert, skal du komme på langt frem, så bare kigge venstre og finde anden en. Hector, feltet! Bare kom ind i feltet! Kom, bare pres ham, Hector, bare kom hele vejen. Super arbejdet. Bare kom på plads, Sandris, bare kom på plads. Ned og hjælpe, Lynge, ned og hjælpe. Så tager SG med, hvis det er, Albert. Står 2 oven i den, mand.
Nora, lidt nedad. Ja, det virker underligt, men der er også lige startet, ikke? Det er fint nok, Anton. Bertil, pas på, du ikke bliver angrebet for meget. Lukke, Værslev. Kom nu. Super arbejdet, det er fint. Tag nogle meter over, hvis der er Albert. Tag nogle meter over, så vi skifte side på dig. Ja, helt der. Kom bare, Hector. Kom. Kom ind ud, Magnus. Kør på. Ryk skruel op. Kom on, må jeg bygge? Værslev, kom. Bertil, venstre kant. Nora, så får vi ikke bare stå og kigge. Kig på situationen, det der kunne tage sig på meter fra. Videre! Yes, Lynge, kom i gang. Kom op. Fint, så holder du. Mere bevægelse! Bertil, kom ind i feltet! Kom nu. Yes! Sådan! Super! Kom igen, dreng! Videre!
Kom nu. Pas fremad. Ja, her, hvad det? Kom til en ristik trykket. Ivans, prøv at finde en medspiller. Når du kommer fra bolden på os, prøv at spille. Stå bare løb. Noah, husk nu at kigge på, om vi skal spille fremad, eller måske lige skifte side. Kig på, om vi er overtal eller undertal over. Tilbud med det samme løbe. Lykke tilbud om. Kom bare, Ivans, kom bare, Ivans. Magnus, skub længere op, skub længere op. Hold din mand. Fint løbet, Magnus. Lidt ned, Magnus. Lille smule ned. Mia starter i midten. Ivans, hjælpe. Tag nu fra, Tag nu fra. Og vi falder en lille smule over, falder en lille smule ud. Ryk med ind. Magnus, kom nu i gang. Ludvig. Så prøver vi at blive for fixeret på mand. Kig på spillet i stedet for at rykke med over. Det er rykke lidt ned, rykke lidt ned og tilbyder. Kom bare, Bertil, skub videre op. Hector, skub over. Kom bare, Bertil. Hold manden her. Bare kom på. Skal jeg over. Ja, god bold, Lynge. Kom, længere frem på banen. Kom, nemt. Albert kan lige en med hjem, så du ligger 2 mod 1. Kom over, vi bygger! Emil, Bertel, kom! Anton, kom stå, Bertel! Her, bare skyld. Så får ryk med, Ludvig, så får ryk med. Rikker skal rykke lidt indad, hvis den er herovre. Kig på, vi skal spille fremad nu. Bertil, kom så tæt! Mere power deroppe. Han kommer! Kom på plads, Lyngby! Kom op.
Magnus, kom op! Kom med op! Magnus, kom! Bare spillet. Dominik, åbner spillet. Kig på bolden, Hector. Kig på bolden. Kom igen, Nord. Vi er to gamle joker, ja. Dominik! Hector, skub op! Kom i Vans, kom! Buren, halv den derovre! Her! Buren, herover! Fint! Peter! Gå ud! Under bolden, dreng, under kuglen. Gregersen helt ned. Op med bolden og videre. Kom nu! Magnus, skub op! Super, slip bolden, Evans! Fint, Buren! Godt, Bertil. Super. Bertil, det er fint. Det var en super kasse. Buren, baller, Buren. Vægter Magnus, du står direkte over den anden. Vi skygger bare for den anden jo. Vægter Magnus, du står den anden. Kom, Magnus, vis dig igen. Magnus, gå med! Fint, det var en. Hector, feltet, Buren, feltet. Kom.